Arthur Købke var en central figur i den danske og internationale avantgarde i 60'erne og 70'erne. Hans motto var "Fill with own imagination". Han havde nemlig den holdning, at kunst ikke drejer sig om dygtighed og træning, men om at bruge sin fantasi til aktivt at forme virkeligheden og hverdagen. Købke havde selv en frodig fantasi, og han forenede komplekse sprogfilosofiske undersøgelser med underfundig humor og en uspoleret nysgerrighed over for hverdagens ord og genstande. Købke blev født i Hamborg i 1928 som søn af arbejderforældre. Opvæksten i skyggen af nazismen og 2. verdenskrig betød, at han livet igennem opfattede tilværelsen som en permanent undtagelsestilstand. Det resulterede i en dyb skepsis over for samfundets gældende normer, og hans kunstneriske praksis kan ses som et langt oprør mod dem. Under krigen blev han mod sin vilje indrulleret i Hitlerjugend. Efter krigens afslutning forlod han gymnasiet før sin afgangseksamen, og i 1950 begyndte han på en formel kunstuddannelse, som han imidlertid forlod efter kun 3 måneder. Han ville finde sin egen vej, der ikke var baseret på fastlagte regler og tillærte metoder. I de tidlige 50'ere undersøgte Købke forskellige kunstgenre og stilarter. Blandt andet eksperimenterede han med at skrive digte. Det blev afgørende for hans kunst, der grundlæggende handler om at undersøge forholdet mellem virkeligheden og de ord og billeder, vi sætter på den. I 1952 mødte Købke danskeren Åse Larsen i Hamborg. Tut og Addy, som de blev kaldt, giftede sig i 1957 og flyttede til København. De var ludfattige og boede ulovligt året rundt i kolonihavehuset Landlyst i Brøndby Øster. Huset udviklede sig efterhånden til en slags collage, man kunne gå ind i. Det var prop fyldt med skrammel, udklip og andre ting og sager, som Købke konstant samlede på og brugte i sine collager og skrotskulpturer. I 1958 åbnede parret et galleri i et lille lokale i Læderstræde. Galleri Købke blev hurtigt et samlingspunkt for tidens avantgardekunstnere, der eksperimenterede lystigt med kunstens grænser. Galleriet lancerede nogle af de nyeste internationale tendenser for et dansk publikum. For eksempel udstillede Galleri Købke i 1961 Piero Manzonis stadig omdiskuterede Mert d'Artista, kunstnerlort på dåse. Købkes egen kunst blev fra 1960 og frem dybt præget af møde med andre avantgarde-kunstnere som Nicke de Saint-Phalle og Daniel Boetti. På trods af, at galleriet efter kun 3 år gik konkurs og måtte dreje nøglen om, fik det enorm betydning for tidens eksperimenterende kunstmiljø. Købke kom via galleriet i kontakt med det internationale fluxusmiljø, som han var med til at samle i København. Han var også selv en af hovedkræfterne bag nogle af de berygtede fluxus happenings og festivaler, der rystede det pæne borgerskab og fik stor betydning for avantgarden her, såvel som i resten af verden. Fluxus ville have det traditionelt passive kunstpublikum til selv at deltage og tage stilling. Det handlede om at hive kunsten ned fra piedestalen og gøre den demokratisk. Kunstnerne udførte helt almindelige handlinger, som blev gentaget mange gange eller kombineret på overraskende måder. Musik til arbejde. Nu. Musik til arbejde. Pludselig virkede dagligdags gøremål absurde, fordi de blev taget ud af deres normale sammenhæng og forstørret. Nogle gange kom der næsten ingen til fluxus happenings. Andre gange skabte de stor forargelse og ligefrem voldelige reaktioner hos publikum. Købkes værkproduktion er skæv og mangetydig.
Han deltog i film og happenings, lavede collager, skrotskulpturer og billedrebusser, der på samme tid er absurde, humoristiske og dybt filosofiske. Simpel rebus. Et par på kassen. Hans værker kan ligne tilfældige ophobninger af hverdagsting, affald og banaliteter, men er lavet sådan for at aktivere betragteren. Koden og se, som man finder overalt i hans billeder, står simpelthen for and continue. En direkte opfordring til betragteren om at fortsætte, hvor værket stopper. Værkerne er i den forstand ikke færdige, men skal sætte nye tanker og handlinger i gang. Købke tog sig selv på ordet og klistrede ting oven på sin ven Otto Olsens malerier. Han mente, at alt kunne bruges til at lave kunst af. Avisudklip, madrester, strømper og sko, kapsler, hår, cigaretskod, bestik, glasskår, plastikposer. Han sagde selv om sin kunst. Måske har jeg dermed lavet en slags verdensbillede. Tingene er der bare. Hvad enten der er en sammenhæng eller ej. Og hvad enten sammenhængen har betydning eller ej. I sine sidste leveår var Købke fysisk nedslidt efter en lang periode med høj rejseaktivitet, fester og værtshusbesøg. Ifølge Tut havde Addy også altid bag sit sprudlende ydre gemt en melankoli med rod i barndommens krigsoplevelser. Ikke desto mindre prøvede han hele tiden nye kunstneriske muligheder af og deltog på talrige udstillinger i Danmark, Tyskland og USA. Da Købke døde i oktober 1977, var den berømte tyske kunstner Josef Beuys en af dem, der offentligt begræd tabet af en stor kunstner og tænker. Mens han levede, var Købke kun kendt af en snæver avantgarde-inderkreds. Men hans egen leveregel, and continue, kom til at holde stik. Hans arbejde har været en vigtig inspirationskilde for efterfølgende generationer af kunstnere og fortsætter med at have stor betydning. I dag betragtes Købke som en helt central skikkelse, ikke bare i dansk, men også international avantgarde-kunst fra 1960'erne og 70'erne. Denne holdning medfører, at man vurderer sin omverden, sine omgivelser og sit ego på et helt nyt grundlag for at skabe et nutidigt menneskeligt miljø, hvor den enkelte gennem sin medvirken ville være aktiv handlende i nuet, nu.